Hej alle sammen, og velkommen til Snyd.dk's anmeldelser. Jeg er The Master, og her i dag vil jeg gerne anmelde en spil, som hedder Super Mario Galaxy! Lige min ord, Mario. Så lad os bare komme i gang. Og jeg er en ting mere. Når I skal spille det her spil, så er I nødt til at bruge både Nunchuk og Wiimoten til det her. Så der er ikke nogen alternativ vej til det her. Og så begynder vi at skippe lidt lige nu. Altså her, der fortæller de bare en historie om, om nogle stjerner og sådan noget, så det skipper vi også lige igennem. Dear Mario, I'll be waiting for you at the castle on the night of the Star Festival. There's something I'd like to give you from Peach. Hvem er det her? Ja, selvfølgelig, som I kan se, så er han bare fuldstændig glad, og han vil gerne være med til det her. Okay. Her det bruger vi så Wiimoten, som I kan se som en stjerne. Og så skal man samle nogle forskellige Starbits, som det hedder. Og dem skal man så bruge til at skyde med. Og det er det så en stjernefestival, som det hedder. Som han skal være med til. Så starter vi igen. Nu gælder det som at fange de her kaniner her. Og så får man en lille instruktion i, hvordan man gør hvad. Og som man kan se, så er det sådan en lidt syret verden, fordi det er sådan en slags 3D-agtig noget jo. Så det er lidt godt, at man får ligesom prøvet, hvordan det ser ud det her. Men altså, man skal bare følge efter kaninen nu. Jeps, nu skal vi så fange de her kaniner her. Og når jeg glemte lige at sige, at man skal trykke på B-tasten på Wiimoten, hvis man skal skyde med nogle Starbits. Det med B-tasten. Og man hopper på A, og så laver man den der langspring, hvis man hopper. Hvis man løber, så hopper man, og så trykker man på B med det. Man løber og hopper, og så trykker man på Z-tasten på nunchucken, mener jeg. Så kan man næsten ligesom hulle op hurtigt. Så man kan se på den måde der. Og
Men lad os lige, spole frem til lige der, hvor jeg fanger dem, så... Igen, så lægger man mærke til, at der står krater, eller crater, på en rød skrift. Det er sådan en hint, jeg har givet, med at okay, de gemmer sig over ved krateret nu. Så lad os lige spole frem igen, og så se, hvad der sker. Og så igen, så står der med rød skrift igen, at han, at en af kaninerne har gemt sig over ved røret. Så, yep. Så nu ser vi lige, hvad der sker til allersidst nu. Så har vi fået vores første Grand Star til observatoriet.
Og det her observatorium, det gør sådan, at jo flere Grand Star du har, jo flere galakser kan du finde. Fordi den oplyser det her sol-ting her. Men altså, i de forskellige galakser, som findes på det her observatorium, her kan man så få nogle, Power Stars. Og her, og de Power Stars, det gør sådan, at man kan komme til de forskellige levels på selve galaksen. Så jo flere Power Stars man har, jo flere galakser kan man finde, og jo flere Grand Stars man har, jo flere galakser kan man finde. På, det, på samme måde sådan. Men nu vil jeg gerne lige vise jer, hvad man kan i det her spil overhovedet. Så vi skipper lige alt det her væk.